Hej og velkommen til Dansk Elektronik og Videoovervågning. I dag skal vi unboxe denne drone, en X300-1. Den tager vi 800 kroner for normalt, men i øjeblikket kører vi en kampagne, så du kan få den til kun 600 kroner. Vi starter med at unboxe dronen. Hvis du vil vide mere omkring dronen, så kan du gå ind på vores hjemmeside på elektronik-videoovervågning.dk og se mere informationer og i øvrigt også købe dronen. Vi starter med at åbne æsken, og heri finder du en brugsanvisning, så du let kan opsætte dronen til brug. Dronen og delene er pakket godt ind i et formstøbt plastikform, så der ikke sker skader på dronen og reservedelene under transport. Dronen har et 2 megapixel kamera, og der medfølger et SD-kort på 4 GB til optagelse af billeder og video. Der medfølger et joystick, som minder meget om et PlayStation 4 joystick. Endvidere er der reservepropeller, hvis uheldet er ude, og man kommer til at ødelægge en af propellerne. Så er der 4 propelskærme. Der er også et USB-stik til opladning af batteriet. Og til sidst er der 2 fødder til landingssted. Man sætter let de 4 propelskærme på ved at trykke dem ned i hullerne, til man hører et lille klik. Tænd for dronen og tryk på den røde knap. Og connect til joysticket ved at trykke den venstre styreknap ned, indtil dronen reagerer ved at starte motoren.